Ja, det er hjemme. Skal vi have os ind hjem? Er der mange? Så kan vi gå ind ad de vand. Åh, der er også te der. Vent lige. Skal jeg tage billede med dig der? Smil! Er det sød? Så er det mere ord. Hvis den går herind, du kommer. Ja, hvis det bliver sød, det gør det bare. Ej, ej, skat, ej, ej. Ej, ej, hans maven. Ej, ej, hendes maven. Okay. Francis will try the Ruchi Band. The slide. Here? Yeah. Oh, der er under på et, hva'? Og jeg er på nummer to. Silla er først og venter på mig. Så vent lige. Ja. Du siger 1, 2, 3, eller hvad siger du? 1, 2, 3, nu! Ah! Hey! Hallo! Ja, det er også fast. Wow! Where are you, Francis? Så går min pappa, så er du med på video. Du ser la först så kommer jag efter. Gunna, gunna mig. Jag kör med dig så pappa Bibel. Pappa Bibel så. Pappa min taska. Nu kan jag traka. Jag kan traka. Oh. Kør forsigtig, Francis. Åh, wow. Oh, oh, oh. Godt, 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 godt.
Manam is not here. She prefer to go to the beach. She does not go with the beach, Jamal. Yeah, because it's not. It's a storm. Yeah. Whoa, Francisco Kira. Storm of storm. Oros Andrade. Uno. Yeah. Yes, to end. Kira, hand. And there. To the farm. Kuya Pusekti, Kuya Pusekti. Very good, Francis. Wow, yeah. See? Wow. Lihol again. Lihol, Lihol. Lihol. Very good, Francis. See? Gas game, I guess. Look. Beep, beep. Di Gramsa. Beep, beep. Beep, beep. So, kama Daniel da. Hada, da, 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 da. Smil si Papa Smil. Very good. Kaput. Adi kaput. Nai. Adi kaput. Ita bilal ulin blitz. So Smil ya. Smil. Yeah. Biska liki go po di biska oste o. Ay de in me pa da liga de. Pa da in me da liga de. Hi. Die Bratmann, ja! An der Weste. Oh! Oh, ja! Guten Tag! 5 Kilo Erdbeeren. Hallo, Bär. Oh, Tag. Wie viel kostet die? Felwig? Ja, Hattel. Hallo, Bär. Oh, ja. Oh, der Kuhjobe.
Sa photo, photo. Ja, Bull. Store, Francisco, store. Smil. Smil die Mama. Seh den Camp, bist du ein Bull? Wo den Papa, nun komm, wir finden ein Bull. Komm, wir finden ein Bull. Ja, wo du store, seh den Bull. Ostsee. Yeah.